Da jeg hørte, at jeg havde vundet, at jeg skulle ind og møde LOC, det var helt vildt fedt. Jeg er en kæmpe fan af LOC, og at få lov at møde ham var en drøm, og jeg havde egentlig ikke rigtig troet på det, fordi der var så mange, som meldte sig til, så det er jeg fandme glad for, jeg er virkelig glad mig til. Inden jeg tog hjemmefra, så kiggede jeg mig lige en gang ekstra i spejlet. Ikke så meget for at imponere LOC, men når man nu også tager sin kæreste med, som synes, at LOC er lækker, så må man jo lige holde sig op på beatet. Det at møde LOC, det var fandme fedt. Altså, det var... han var jo derinde sammen med Uso, de er fandme nogle fine fyre, og de gav autografer. Også til en gut, som havde taget 8 CD'er med, så de tog sig sgu god tid. De tog nogle billeder sammen med os og snakkede om lidt løs og fast. Så det var rigtig, rigtig cool at møde. Ved du hvad, hvis jeg får muligheden for at tage i studie med LOC anytime, så begynder min rapkarriere i dag.